Hej. Jeg har været nede i Fitness World i dag og købt sådan en flaske her. Fitness World og Nutrimino har lavet et samarbejde om at lave en drik, der indeholder aloe vera. De kalder den Beauty Aloe Vera with Collagen. Der er altså ikke nogen kalorier, ikke noget sukker eller noget fedt. Og så har de valgt at søde den med stevia, så den heller ikke indeholder noget aspartam. Der er noget smag i, berry og plum står der. Som de skriver på flasken, Beauty from within. Det er altså en kalorie- og sukkerfri drik med aloe vera. Og den, som der står her, modvirker ældning af huden og fremmer simpelthen hudens styrke og the skin firmness and appearance, som der står. Jeg kan læse her bagpå, at den har som første ingrediens vand og nummer 2 ingrediens aloe vera, og der er så 8% aloe vera i. Så er der noget kollagen i, og noget citronsyre og fosforsyre, og så er der noget calciumklorid, og så er der naturlige aromaer og noget gulerodkoncentrat. Og så er der så det her sødestof, stevia og sucralose. Nutrimino og Fitness World, de fortæller jo så her, at det er en rigtig god frisk drink, som skaber skønhed indenfra og ud. Det står alt sammen her på engelsk. Jeg tænkte, hvordan kan man lave den her aloe vera drik selv? Og jeg er jo total fan af aloe vera, og det ved de fleste mennesker efterhånden. Og jeg drikker det også hver dag. Jeg drikker det så i en økologisk håndplukket version fra Forever Living. Det er lidt forskelligt, om jeg drikker den originale uden noget smag tilsat, eller om jeg drikker den, hvor der er tranebær og æble i. Jeg holder lige meget af dem begge to. Det er sådan lidt forskelligt, hvad jeg lige er til den morgen, jeg står og drikker min aloe vera. Jeg tænker, at hvis jeg skal mande op med den her med en meget sød smag, så vælger jeg at bruge aloe vera tranebær. Jeg har altså en halv liters flaske, som tilsvarer den anden halv liter. Jeg hælder de 8% aloe vera i. Det svarer cirka til sådan et snapseglas med aloe vera. Så nu har jeg fundet sådan en lille trakt her. Jeg spiller lidt. Det skal jeg nok øve mig lidt i. Det vil sige, at der er så meget aloe vera i flasken. Så hælder jeg så vand i. Sådan en shot her, den svarer cirka til en 8 kroner, hvis jeg skal regne ud i forhold til literformen her. Og vand er jo gratis, så det vil sige, at der er cirka for 8 kroner her. Jeg tænker, at jeg vil få min søn til at smage den, fordi at jeg fik ham til at smage den her tidligere for at høre hans mening. Så nu får han lov til at smage den her. Det er jo en dejlig frisk drink og lidt super drik at have med sig til sin træning oppe i fitnesscenteret, hvis man skal lave en anden version end bare at drikke vand. Så Nicolas, kan jeg ikke få dig til at komme her og lige smage min hjemmelavede aloe vera drik til fitnesscenteret? Du drikker, du behøver ikke at bunde. Hvad synes du? Jeg synes, den smager bedre. Var den bedre? Ja. Er den lige så tyk i konsistensen, som da du smagte den her? Eller? Den er noget sødere. Er den her sødere? Ja.
Den er simpelthen sødere. Det må være tranebær og æblen, der gør det. Men ja, en egen lille håndlavet aloe vera drik til fitnesscenteret. Hvis man nu vil virkelig give et ekstra spark bagi, så har Forever Living også den her Argi Plus, som er baseret på L-arginin og nogle vitaminer. Den dufter ufattelig godt af skovbær og har også vilde bær i sig. Så jeg tænker, der er rigtig mange, når de træner, så er de vilde med de her aminosyrer, og L-arginin er jo en meget populær aminosyre i forhold til træning. Så jeg tager sådan en scoop, det drikker jeg selv hver morgen, og hælder ned i min aloe vera drik. Så kan man lige så godt lige slå 2 fluer med et smæk og lave en ekstra fantastisk drink at have med sig. Det er bare ryste. Det er sådan en pulverform her, kan I se. Jeg bruger sådan en dåse på en måned. Jeg tager en scoop hver dag faktisk, og kan også godt finde på at tage en ekstra efter min træning, eller hvis jeg virkelig føler, at jeg har brug for et ekstra spark, så drikker jeg den før træning. Nu er det jo blevet sådan helt saftevandslignende. Dufter godt. Vil du prøve mig den der? Jeg ved, du godt kan lide Argi, så må ikke jeg også kan få dig til at drikke den der. Kunne det være noget at få med på udflugt næste gang, du skal med skolen på udflugt? I stedet for sådan en brik juice eller et eller andet, så få sådan en vitamindrik. Ja, det er meget bedre. Det smager rigtig godt nu. Ja. Smager den lidt af de der skovbær, som man kan se billeder af her? Ja. Det gør det. Jamen, god fornøjelse. Jeg synes, I skal prøve det. Jeg er i hvert fald rigtig glad for min drik. Tak herfra.